Vi har været så på Christiansborg og lavet et interview med Britt Bager. Hun har sat sig grundigt ind i en public service rapport på 200 sider. Og Conny Hedegaard var formand for det udvalg, der bestod af 9 mennesker plus hende. Og det, der imponerer mig rigtig meget, og det gælder faktisk alle 179 folketingsmedlemmer, det er, de er med i rigtig mange forskellige ting. Britt Bager, hun er medlem af Beskæftigelsesudvalget, Kulturudvalget, Retsudvalget, Transport, Bygnings- og Boligudvalget, Udvalget for Landdistrikter og Øer, Udlændinge og Integrationsudvalget, og som stedfortræder udvalget vedrørende det etniske råd, aktuelle ordførerskaber, det er boligordfører, idrætsordfører, kulturordfører og medieordfører, og det var i den anledning, vi var inde og tale med Britt Bager, og hun er lige vores ven. Der har været nedsat en gruppe, der har beskæftiget sig med TV Public Service udvalget. Det er noget, du har sat dig rigtig meget ind i. Hvad går det ud på? Jamen, det er jo et udvalg, som vi har nedsat, som skulle komme med en række anbefalinger frem mod det næste medieforlig, som ligesom skal danne grundlag for den politiske diskussion, vi skal have alle ordførerne i alle partier her i Folketinget, så vi kan få lavet en rigtig, rigtig god og forhåbentlig bred aftale for de næste 4 år, som altså gælder fra 2019 til 2023, omkring public service i hele Danmark. Hvad er public service? Ja, det er jo en af de ting, vi faktisk skal diskutere. Hvad er public service? For lige nu, der er det jo et meget, meget, meget bredt begreb. Spørgsmålet er, om det skal blive ved med at være så bredt, eller om vi skal have sat en snævere ramme. For mig er public service nyheder, det er dokumentar, det er dansk drama, det er faktisk, for mig betyder det lokale rigtig, rigtig meget, at man kommer i kontakt med også folk, der bor uden for hovedstadsområdet. Og så synes jeg også, at man skal tage den ting med i betragtning, at det skal være noget, som de kommercielle aktører ikke kan producere. I, stakkels politikere, I skal læse rigtig mange sider hele tiden. Public service-rapporten, den er på et par hundrede sider. Hvad indeholder den? Den indeholder 5 løsninger i hovedtræk, nemlig hvad man kan gøre med public service. Man kan privatisere DR, man kan lægge mange flere ting over i DR, man kan lave et stort udbud. Og så er der en af de ting, som jeg synes er det allervigtigste, nemlig det, der kaldes generationskløften. Hvad er de unge menneskers medievaner? Hvordan skal vi indrette fremtidens public service, fremtidens DR, fremtidens TV2, fremtidens regioner, for at ramme de unge mennesker? Hvad er det for nogle medievaner, de har? Og det er der jo rigtig mange undersøgelser omkring. Vi har rigtig meget med viden om, hvordan de unge agerer nu. Det vi ikke har ret meget viden om, det er, hvordan deres vaner flytter sig, for de flytter sig lynhurtigt. Og når vi skal lave et forlig, som rækker 4 år frem i tiden, så skal vi jo faktisk være på forkant med, hvordan de unge agerer om 4 år. Og det prøver vi så at læse os ind i og tale med alle mulige eksperter omkring, så vi ikke laver noget lovgivning, som faktisk er på bagkant det øjeblik, som det bliver vedtaget. Det vil sige, at rapporten var forældet i går? Nej, for den her rapport, den anviser ikke nogen konkrete løsninger. Den anviser kun de problemstillinger, som vi skal forholde os til. Så løsningerne, dem skal vi politisk finde de næste 2 år. Og derfor har kulturministeren planlagt i løbet af 2017 her en række møder rundt i hele Danmark og nogle her på Christiansborg, hvor vi simpelthen får eksperter inden for hver fagområde til at udøve sig af deres viden til os. Og når vi så er blevet fyldt op, når vores rygsæk er helt fyldt med rapporter og viden omkring det her, så skal vi til at træffe en beslutning om, hvad skal der så ske de næste 4 år. Og en af de overvejelser, vi har omkring det næste medieforlig, det er faktisk at lave sådan en slags evaluering efter 2 år. Og det gør vi ikke for at genere jer aktører. Altså, I skal jo kunne indrette jer under de, altså have en eller anden rimelig tidsgrænse til at indrette jer. Men vi gør det faktisk, fordi I skal ikke stå med en lovgivning, der er forældet efter 2 år. Og derfor er en af de ting, vi overvejer, at forligskredsen mødes efter 2 år og finder ud af, er den her lovgivning, vi har vedtaget, er den stadigvæk aktuel, eller skal vi have lavet nogle små justeringer for, at aktørerne, de lokale, de regionale og de nationale, stadigvæk kan agere på den
på den bedst mulige måde at komme ud til flest mulige mennesker. Og det gør vi jo faktisk af teknologiske årsager, fordi vi ved, at teknologien den overhaler os tit indenom. Udvalget består af 10 medlemmer, højt kvalificerede DR-medarbejdere og journalister. Og jeg er lige ved at sige indavl fra DR. Jamen, der har jo været kritik af udvalget, at jeg tror, det var 9 ud af de 11 medlemmer, som var forhåndværende DR-medarbejdere. Og man kan jo sige om udvalget, hvad man vil. Altså, jeg var ikke med til at nedsætte det udvalg. Jeg har læst rapporten, som jeg jo faktisk synes er udmærket til at tage afsæt i. Men det er da klart, jeg kunne også godt som politiker have tænkt mig, at der var nogle lidt mere konkrete løsninger, og at man havde peget lidt mere ned i det, som det hele egentlig drejer sig om. Omvendt så kan man sige, nu er der jo så i hvert fald, nu kan vi stå på den, og så har vi sådan ligesom frihed til at træffe vores egne beslutninger. Der var nogen på konferencen, der sagde, at der var ikke ret meget, næsten ikke noget om TV2, og der var slet ikke noget om lokal TV. Sender det ikke signal om, at det er med at varetage deres interesser? Altså, du har fuldstændig ret i, at den beskriver ikke ret meget, hverken omkring TV2 eller omkring lokale medier, den her rapport. Men jeg vil sige, fra politisk side er det jo noget, vi har ekstremt stor bevågenhed på. Det har jeg i hvert fald personligt. Især det her med at styrke regionerne. Jeg går med mange tanker, og det gør vi i Venstre, om, jamen, hvad skal der ske med P4-radiostationerne? Hvad skal der ske med TV2-regionerne? Hvordan skal vi få de lokale eller de regionale medier trygte, såvel som en tv-station som jeres, med ind i det her? Netop for at styrke det regionale og det lokale. Og det tror jeg faktisk er en vej, som vi kommer til, hvis det står til mig at gå. Altså, vi er nogle partier i Folketinget, der har ekstremt stor fokus på det her. Og det er noget, der optager mig personligt. Jeg har ikke løsningen på det, men det, jeg synes, man skal, altså det, jeg går meget op i, det er, at det bliver en blanding, at man også lokalt og regionalt har mangfoldighed, og har altså flere forskellige, så det ikke kun er DR eller TV2, der dækker de her områder. Jeg spurgte Connie Hedegaard, hvorfor lokalt TV ikke var omtalt i rapporten, så sagde hun, at der er ikke nogen, der ser jer, og Kulturstyrelsen har lavet en Gallup til at lave nogle undersøgelser i nogle områder, hvor der ikke engang står nogle bokse, for eksempel på Møn, flere steder i Jylland, og på baggrund af det, så siger man, at der er ikke nogen, der ser lokalt TV. Jeg har simpelthen ikke et overblik over, hvor mange, der ser lokal tv, men jeg synes, at det er en vigtig kanal, og jeg synes, det er vigtigt, at vi har både lokal tv, lokal radioer. Jeg synes også, det er vigtigt, at vi har vores P4 regionale radioer og vores regionale tv-stationer på TV2. Om folk ser det eller ej, det er selvfølgelig væsentligt, alt efter hvor mange penge man skal kanalisere den vej ud, men jeg har faktisk ikke et overblik over seertallene på de lokale tv-stationer. På den samme konference, der sagde du, at der skal mere dansk tv. Hvad mener du? Det var faktisk henvendt til vores hoved public service leverandør, DR. For mig er det essentielt, at når man har public service, hoved public service forpligtelsen, som DR jo har, at der så på DR1 hovedkanalen kører dansksproget indhold så meget som muligt. Og det var egentlig primært henvendt til DR. DR skal sørge for, efter min mening, at sende noget mere dansksproget indhold. Jeg mener, det kun er 32% faktisk af deres sendetid på hovedkanalen, som er dansksproget. Og det synes jeg rent ud sagt ikke er godt nok. På den samme konference, der sagde du, at der skal mindre licens til DR. Går du ind for Dansk Folkepartis tanker om at reducere DR med 25%? Om det lige skal være 25%, det synes jeg er for tidligt at sige nu, for jeg vil gerne have råderum og frihed til at handle på baggrund af den viden, som jeg får i løbet af det næste års tid. Men der er ikke nogen tvivl om, at min indstilling til de næste medieforhandlinger, det er, at vi skal have et slankere og mere fokuseret DR. Simpelthen mere fokuseret på kerneforpligtelsen og levere dansk produceret indhold, nyheder, dokumentar, dansk drama, altså ting, som ikke kan leveres af de kommercielle aktører. Derfor mener jeg, at det at slanke DR, det vil være den indstilling, jeg går ind til forhandlingerne med. Men dermed ikke sagt,
at der ikke er andre, der skal kunne byde ind på det. For jeg mener faktisk, at vi skal have en større mediepulje, hvor producenter udefra kan byde ind på at lave noget af de ting, som DR ikke kan, eller ikke har løftet den opgave, de ikke har løftet godt nok. Eksempelvis tv til den unge gruppe mellem 15 og 25, eller nu siger jeg tv, det kan også være radio, det kan også være apps, men så vi får de unge mellem 15 og 25 til at bevæge sig over og søge det danske indhold, og ikke kun bevæge sig rundt på Facebook og YouTube. Danmarks Radio har jo en kanal, der sender om aftenen for unge mennesker, hvor de sidder i de gamle kælderlokaler inde i radiohuset, hvor de simpelthen ikke bestiller andet end toiletpapir over og så ellers fjolle rundt. Er det ikke en ungdomskanal? Er det Ultra, du taler om her? Ja. Ja. Okay, jeg ser ikke så meget DR Ultra, men DR Ultra er jo en ungdomskanal. Det er bare ikke noget, som den danske gennemsnitlige teenager bruger ret meget af sin tid på. Altså, vi kan jo se med medieforbruget, at de unge mennesker, de er på YouTube, de er på Facebook, og de er på de andre kanaler der. Så det er klart, altså Ultra er jo en kanal, der er henvendt til den gruppe. Spørgsmålet er så bare, om den har løftet opgaven på den måde, vi egentlig har ønsket det. Danmarks Radio, det sagde du lige, sender ikke ret meget dansk produceret lokal tv, sender 100% lokal tv. Vi er ude og snakke med Maren, når hun har fået nye klemmer og så videre. Hvor er lokal tv henne i din verden, når I skal til at forhandle medieforlig? Både lokal og regional tv har en stor plads i mit hjerte. Jeg kan godt høre på din indgående viden til det, at jeg skal have læst lidt op på jeres seertal, for det er jo en væsentlig ting, når vi taler om de lokale sendestationer og budgetterne. Det er klart, at der skal selvfølgelig være nogle mennesker, der ser det her indhold. Men vi har stor fokus på, at der skal være et stort udbud af regionalt og lokalt indhold. Og det skal der på baggrund af den tid, vi går i møde, den tid, vi er i lige nu. Folk bliver mere og mere optaget af, hvem er det, vi er som danskere, hvem er det, vi er som enten sjællænder, eller østjyder, eller midtjyder. Og der skal vi komme rundt i de lokale områder og vise, hvad er det, der foregår her, hvor vi bor. Britt, når du taler om seertal, så træder du på en meget øm tå, fordi at TDC har præsteret at sende vores tv uden lyd i 8 dage. De flytter os, som det passer dem. Boxer TV har slet ikke omtalt deres tegnsprog. TDC, UC og hvad de hedder alle sammen, der ligger vi oppe i, meget langt oppe i 107, 104, 98. Og det vil sige, at folk sidder ikke, når de sapper, så når de ikke så langt op, fordi de skal forbi en hel masse radiostationer, de ikke har svenske kanaler og alt muligt med himmel og jord. Så vi har en lille udfordring med TDC, med UC, med Boxer. Altså TDC, UC og Boxer er jo kommercielle aktører, og man kan sige, jeg ved ikke, om jeg sådan politisk kan gå ind og pålægge dem og lægge lokal TV højere op i rækken. Meget af, eller en stor del af jeres problem vil jeg tro løser sig selv. Nu siger jeg i løbet af de næste 10 år, det hjælper ikke dig i dag, men det gør det jo, fordi at brugerne bevæger sig mere og mere fra Flow TV og over på nettet. Så om 10 år, så sender du formentlig fra nettet og ikke fra Flow TV. Så kan TDC og UC ikke behandle dig på den måde. Men det er da selvfølgelig et problem, som jeg gerne vil prøve at se på. Jeg har ikke været bekendt med det før, og jeg vil heller ikke stå og love dig en løsning på det, for jeg ved ikke helt, hvordan vores agerende i forhold til, hvor TDC ligger lokale tv-stationer i deres pakke, den lige er. Vi har et andet problem, og det er, at Danmarks Radio har 7 kanaler. De har 3 synsholdningskanaler, og så har de tegnsprogskanalen, hvor vi sender. I de gode gamle dage, der sendte vi fra kl. 19 til 21. Det overtog TV2, og det var fint nok. Men så har Danmarks Radio fået dem nu og sender sort skærm i 75% af sendetiden. Kan I politikere ikke bare med et knips med fingeren så sige, at lokalt TV skal have den sendetid tilbage 17 til 21? Jeg ved ikke, om vi kan gøre det med et knipstag, men vi kan i hvert fald se på det frem mod den næste medieaftale fra 2019 og frem. Jeg kan ikke lige public service-forpligtelserne på den her kanal på stående fod, men det kan jo være, det er en del af det nuværende medieforlig. Det vi kan gøre, det er, at vi kan se på det frem mod det næste medieforlig, og så tage det med i vores betragtninger fra 2019 og frem. For
Fordi du har jo selvfølgelig ret i, at det allermest optimale, det er, hvis det er sådan, at der, er en, der bliver sendt hele tiden på den kanal. TV Vestjylland sender dansktop-scene, det er dansktop-kunstner, som TV2 og DR ikke sender og vil spille. Og der søger nogle mennesker, de søger hen på nettet, men de søger altså også, finder os bevidst på TV. Og derfor vil mange af de der mennesker, som ser dansktop-scenen, de vil ikke have, eller de har ikke adgang til nettet. Jamen, altså, udviklingen er jo også sådan, at vi går ikke fra Flow TV og over på nettet fra den ene dag til den anden. Og dem, der primært gør det, det er også de unge mennesker, og det er vi politisk bevidste om. Vi ønsker ikke at tvinge vores generation og dem, der er altså før os, altså ældre end mig, over på nettet. Det vi bare kan konstatere, det er, at vi bliver nødt til at indrette vores fremtidige aftaler efter, at det er den vej, det bevæger sig. At folk under 40 år, de ser mere TV på nettet, end de gør på en Flow TV-kanal, og folk over 40 år, de bliver på Flow TV. Så det er ikke sådan, at vi kommer til at lukke alt Flow TV ned fra den ene dag til den anden, men vi kommer til at lave en aftale, hvor vi kan indstille os efter, at det er altså den vej, det går for de yngre mennesker. Men alle dem, der har lov til, eller dem, der har lyst til at se Flow TV, de skal også have lov til det i fremtiden. Britt, ved eneste gang, jeg har været på Christiansborg, så har jeg altid sagt, hvordan kan I overskue det? Du er med i retsudvalget, du er med i alle mulige forskellige udvalg, og nu har jeg så spurgt ind til en rapport på 200 sider, som du næsten ryster indholdet ud af ærmet. Hvordan kan I politikere overskue det? Jamen det kan vi jo, fordi vi er benhårde til at prioritere. Altså du har jo ret i, at jeg prioriterer medieområdet ret højt, kulturområdet ret højt, boligområdet, som er mine tre ordførerskaber, og så prioriterer jeg selvfølgelig også retsudvalget, fordi jeg har en del lovforslag der. Men du kan også sagtens stille mig nogle spørgsmål, som jeg ikke ved noget om. Fordi det er klart, at vi kan ikke være inde i materien af alle forslag. Det er benhård prioritering, og så finder man faktisk nogle teknikker, der gør, at man husker indhold på en helt anden måde, end jeg i hvert fald selv tidligere har gjort.